Hej, mit navn er Benjamin, og jeg har startet en ny kanal. I kan nok se det, når vi går ind på den her video. Den hedder Just Call Me Benji. Fordi Benji, det står for, det er forkortelse af Benjamin. Og fordi jeg hedder Benjamin rigtigt, og, men jeg gider ikke sige mit fulde navn, fordi det gider jeg bare ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan kontakt med andre mennesker sådan. Jo, måske over PlayStation Network, som jeg spiller meget af. Call of Duty og sådan noget. Der er kommet meget YouTube-videoer på den her kanal. Inklusive World of Warcraft, som jeg spiller rigtig meget. Og Minecraft. World of Warcraft, der er der sådan noget, der hedder Raids og Battleground, forkortelse BG. Og Dungeons, som der er forkortelse DG, som der står for Dungeon. Men det er lidt forskelligt af, hvad der sker i ej, okay, undskyld, men det der faktum med hænderne, men der ja, og Minecraft, der vil komme lidt med mine venner måske, og sådan noget. Og kreativ. Og ja, det er sådan lidt, hvad jeg starter op. Nej, jeg har startet en ny kanal op på, for at se, hvordan det er at lave YouTube. Jeg vil gerne prøve det, fordi min lillebror, han har også en kanal. Nej, det vidste jeg ikke. Nej, okay. Nå, ja, det går meget godt for ham lige til at starte med, fordi han lavede kanalen i går, tror jeg. Nej, Torsdags, tror jeg det var. Ja, torsdag. Han Han har 5 subscriber. og 100 Lidt over 100 visninger. I skal ikke tro, at jeg bare står og visker mig i øret, fordi det kan jeg godt se. Han står ikke nogen steder her. gør jeg ikke. Nej. Fuck dig. Nej. Ja, men I må undskylde, mit ansigt er lidt bleg. Blev det bedre nu? Ja, det blev det bedre. Video har altså brug for lidt lækkert. Hold i kæft. Nej, undskyld mit sprog allerede til at starte med. Meget. Jeg kan nogle gange godt blive aggressiv, hvis jeg spiller nogle skydespil, f.eks. Call of Duty. Aggressiv, rigtig aggressiv. Sviner modstanderne til. Og jeg pommer mig til. Ja. Nå, farvel. Eller ikke farvel. Ja, det var så den nye kanal, jeg startede op. Det er den første video, der kom op. Hej hej.